det jeg jo gerne vil spørge lidt om, nu er I 100 års jubilæum, men I har det i et år, hvor I sådan det sidste års tid har haft lidt bølger af indverden, ikke? Meget. Ikke det sidste år, de sidste to år. Og i princippet problemer helt tilbage fra august måned 2008. Så det har været en lang, lang tur. Du ser det ud som i hvert fald rent formelt, at nu kan det i hvert fald lade sig gøre at arrangere boksning, som er IBA og Sundhedsstyrelsen er tilfreds med. Ja. Begge parter, ikke? Jo. Men det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at det er jo ikke fordi, der har været så vidt mange stævner. Nej. Hvordan ser det ud? Er det noget, der løsner sig op, eller hvordan ser du det? Altså, det vil jeg jo håbe, fordi jeg arbejder jo videre med det. Altså, som nogen måske ved, så har Justitsministeriet nedsat en kampsports arbejdsgruppe, ja, som går ind og kigger på hele kampsports, alt inden for kampsport, ja, hvor man tager udgangspunkt i boksecirkulæret. De siger, at de kommer med en løsning her i midten af 2015. Det tror jeg ikke et øjeblik på. Jeg tror, det kommer til at tage flere år. Men det, jeg har tænkt mig, nu har jeg tænkt mig at vente til midten af 2015, og så går jeg i gang med dem igen, fordi jeg mener stadigvæk, at det der med vores scanner skal gælde 12 måneder. Det mener jeg dybt urimeligt. Se derhen af, at mange af vores amatører bokser måske kun 5-6 kampe om året, ikke? Hvor jeg vil sige, at det vil være langt, langt bedre at sætte kampantal på, eksempelvis 25. Der kan man sige, at de allerbedste boksere, vi har, dem som er her i dag, jamen de ligger måske op omkring 20 kampe om året. Så det vil sige, at der vil et år nogenlunde komme til at passe. Men hvorimod man kan sige, at de boksere, der kun bokser 6-7 kampe om året, jamen de får så lige et stykke tid mere at løbe på. Fordi det er klart, at økonomien ude i klubberne, det betyder noget, det er der ingen tvivl om. Og jeg har jo selvfølgelig også været helt klar over, at selvfølgelig vil det koste nogle bokser, det vil koste nogle bokstænger. Det er der slet ingen tvivl om. Hvis vi kigger på det nu, er det et 100 års jubilæum det her, og bare i min tid af de 100 år, så har boksningen mere eller mindre erklæret død nogle gange. Ja, det har den været mange gange. Hvordan ser du fremtiden? Jamen, jeg ser en god fremtid. Altså, vi har rigtig, det får vi også at se her den 17. Vi har nogle rigtig, rigtig gode juniorboksere på vej. Det har vi. Så fremtiden rent boksemæssigt, det er jeg overhovedet ikke bange for. Det er ikke. Hvordan ser det ud med antallet af kampboksere? Hvordan er udviklingen sådan generelt? Jamen, altså, det er klart. Altså, her i år, det vil helt klart give et dyk, at vi har fået de scanninger ind over. Det er der ingen tvivl om. Jeg ved ikke, hvor mange registrerer der er i øjeblikket. Men der er nok en 450 stykker, ikke? Ja. Men det er så også helt klart en nedgang. Ingen tvivl om det. Antal skaldede bokser, jeg tror snart vi er oppe på 200, der er skaldede. Ja. Men det er klart, altså det er noget møg for os. Det må vi selvfølgelig indrømme, ja, det er klart. Men det er vel en krusning på vejen, eller hvad? Ja, det er det jo. Jeg vil sige, det har ikke kun været en krusning, det har sgu været en tsunami det er klart. Jeg har været til utrolig mange møder og skrevet utrolig mange breve, og det har været meget, meget hård kost at komme igennem. Det har Men tillykke med jer. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak.